Hej hej, og velkommen til CB Oplevelser. I dag er jeg ude på en oplevelse helt for mig selv. Min bedre halvdel, nej, det kalder jeg ham ikke. Uden Brian, jeg er taget til Gigantium i Aalborg, hvor der er boligmesse. Boligstil, ja, sådan en boligmesse. Og det er jeg på vej ind til nu, sammen med mine 2 piger. Så det vil vi simpelthen lige tage ind og se. Det er spændende. Jeg aner ikke, hvad det er for noget, men det bliver nok spændende og interessant, så det glæder vi os til. Jeg håber, at I synes, det kunne være spændende at komme med og se det også. Så går vi. Det første sted, vi kommer hen, det er selvfølgelig kage. Det er jo lidt typisk CB-oplevelse, ikke? Det er kage. Så skal vi have kager igen. Vi kan godt lide kage. Så er vi vist over ved noget ost. Ja. Det er oliv. Ja. Jeg er ved at samle sammen. Hartpoeten er god til, altså det kan være, ikke om det er for eksempel den der til infektioner, men gigt og gigtfinger og sådan noget. Nå, det er den der over. Det er den der. Og hvad kan den? Gik det jo metalstilstand og alt kroppen. Ja. Også slidgigt, altså det er bare fantastisk. Okay. Smag mig det. Ja, vi også op her. Jeg tror, jeg bliver med, den jeg går herfra. Det er fuldstændig vildt, så mange smagsprøver der er. Hold nu kæft. Hvad sagde jeg måned? Hvad er det? Tager ikke noget, det er kun det her. Det er kun det der. Men man kan få en, hvor der står, den danske brumbas. Ah, det er udspil. Det er godt nok koldt. Ja, se lige. Jeg har til at komme ud og kigge på møbler sammen med min snut. Må man gerne prøve at sidde? Nej, hvor er det fint. Det er lige der. Vinderen kommer tæt på at skrive dit navn, mailadresse. Ja, mail selvfølgelig. Jeg tænker, du skulle bare afmelde bag. Hvordan tror vi der? Jeg vil da gerne have sådan en der. Hvad tror vi der? 322. Ej, det er faktisk virkelig flot. Det er flot, det der. Det kan jeg godt lide. Nu er vi ved at være færdige, men der er virkelig mange fine og lækre ting herude. Prøv lige at se nogle spisebord her. Se en tykkelse på de spisebord her. Det er kvalivarer, må man sige. Hvad synes jeg om det? Ja, vi skal tage den her. Øj, den er lækker. Sådan en vil jeg have i vores have. Ja, tak. Jeg tager det. Så galt er det nu, ikke? Det er jubling. Var det noget med, at Flytman Olsen han skulle kigge på Porsche? Men det er den der, han vil du kigge på? Det burde have været. Så er lidt nemmere at se, hvad det er for noget. Og I må også hellere gerne sætte jer ind i det. Fedt.
Og jeg må også godt have lov til at filme. Det må du gerne. Fedt. Her, så holder du den der. Bare du husker lige at få logoet med, når det er, så Ja, det er også ingen problem. Så giver vi lidt ro med glemt til også. Ja! Der skal ikke så meget personal, så nej, fordi det er jo, altså, jeg tror, man kommer langt ned, så der er Sådan en fed bil her. Fødemann Olsen, hvad med det? Det er en af Brians følgere. man kan sgu da ikke komme ud af den. Kan man ikke? Koster sådan en... Ja, den kunne det kunne den. Det er godt nok lækkert. Nu er vi færdige derinde i Gigantium. Det er skide godt. Jeg elsker at være på sådan nogle messer. Og en af de ting, der er så sjovt, når man er på messe, det er sådan set at samle alle mulige ravelse sammen. Og det er jeg simpelthen så god til. Eller mine børn, de synes godt nok, jeg er pinlig. Jeg synes, det er skide sjovt og fedt at gå og snakke med alle de folk, der er derinde. Og selvom det er noget, man overhovedet ikke kender noget til, så er det fedt at stoppe op og spørge dem om et eller andet. Og de vil jo så gerne fortælle og snakke og vise frem og alt sådan noget. Og så får man nogle gange nogle ting. Og det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er sjovt. Nu er vi på vej hjem. Den her store. Den her. Det er ost. Masser af smagsprøver på ost. Så der skulle jeg lige have en god ostemad. Det er altså godt. Og så snakkede jeg med de der Porsche-fyre. Og de var bare herlige. De var simpelthen herlige. Og jeg fik 2 visitkort, og de ville... jamen, du kan bare komme og bestille du kan booke en tid til at prøvekøre den Porsche der. Okay, hvad skal der til for, at man må prøvekøre den? Jamen, hvis man er interesseret i at lease den. Okay, fint. Fedt nok, tænkte jeg så. Nå, så snakkede vi lige lidt mere. Og så fortalte jeg så om, at jeg havde lavet YouTube, og hvor mange følgere jeg sagde. Jamen, jeg har kun 50. 50.000? Nej, helt stille og roligt. Jysk, jeg har 50. Nå, okay. Og så, min kæreste, han har omkring 800 følgere. Nå. Men altså, som jeg fik fortalt, at vi er begge 2 chauffører, vi kører, og vi interesserer os for transport. Kender I det der med, at man lige er midt i en mega god joke og fortælling, og alt det her, det hele det spiller bare, det kører bare, og så går lortet tør for batteri. Og så nu står vi så her, at jeg er kommet hjem. Ja, skal vi lave et samarbejde med dem, og vi skal ud og prøve at køre i deres Porsche? Synes I det? Skal vi det? Synes I, det var en god idé? Nej. Fordi det sjove af det hele, det var jo, at de troede, vi havde 50.000 abonnenter. Det har jeg ikke endnu. Jeg havde måske ikke engang 50. Nej, jeg har 27 eller sådan. Og det var simpelthen for grineren. Og jeg kunne høre, da jeg gik derfra, så kunne jeg bare høre, at de stod og så flækkede det af grin. Så det var bare træls. Jeg tror ikke, vi kommer ud og køre i nogen Porsche. Det er vi vist ikke store nok til at komme ud og prøve det. Men det kunne faktisk være fedt. Jeg synes, det kunne være fedt at lave sådan nogle følgetonger eller afsnit, hvor vi prøver at køre nogle køretøjer. Det synes jeg faktisk kunne være interessant. Jeg tænker ikke, vi er store nok til det. På den måde, at jeg tror ikke, at... Altså, det er jo ikke noget med samarbejde at gøre. Overhovedet ikke. Men jeg tænker ikke, at man bare lige kan sige, jamen, vi vil gerne lige ud og køre en Tesla, og lave eller en Honky, og lave en aftale med en eller anden... altså, der skal være et grundlag for det, og det var også det, han sagde. Der skal være et grundlag for at få lov til at prøve køre. Og det skal være, fordi man er interesseret i at lease den, eller købe køretøjet, hvis man skal med en forhandler have en køretur.
Men vi kan da gøre det, at vi kigger efter, hvor der er nogle bilmesser, og det tænker jeg også, at den danske Brumbas, han har en idé om, at der kommer noget bilmesse næste år. Der var vist noget på Fyn. Nå, det skal heller ikke blive alt for langt. Men det var sådan set bare lige for at lave en slutning på min joke derude, eller min... Jeg bare synes, det var bare skide sjovt, det jeg gik og fortalte. Fordi lortet gik tør for batteri. Jeg vil i hvert fald håbe, at du vil give den her video et like. Og måske er der nogle nye folk, der finder herind, og så subscribe eller et eller andet. På min lille bitte kanal, vores lille bitte kanal, hvor vi laver lidt sjove oplevelser for voksne. Det har jeg aldrig sagt. Det er fordi, der er en anden, der er begyndt at sige det. Stop det, Connie. Og indtil vi ses næste gang, så må du have det, som du ser ud. Helt fantastisk. Hej hej.